Yes. Men med det, så starter vi på dagsordenen. Punkt 1, det er spørgetid i byrådet, og der var ved fremsendelse af dagsordenen ikke modtaget spørgsmål til spørgetid i byrådet, og derfor så kører vi videre til punkt 2, som handler om godkendelse af dagsordenen. Jeg skal spørge, om byrådet skal godkende dagsordenen. Det har vi hermed gjort, og springer videre til punkt 3, som handler om første behandling af budgetlægningen for perioden 2023-2026. Budgetforslaget for 2023 samt overslagsårene 24-26 fremsendes her til første behandling. Budgetforslaget det svarer til det budgetforlig, som byrådet kom frem til på budgetkonferencen den 29. og 30. august. Her i sagsfremstillingen der kan man finde resultatopgørelse, oversigt over de forskellige områder, herunder også andelsinvesteringer, rådrumstiltag, forsyning, anlæg og jordforsyning. Eventuelle tekniske korrektioner til budgetforslaget, de vil blive fremlagt som administrative ændringsforslag til anden behandling, og sammen med eventuelle politiske ændringsforslag. Indtægtssiden i budgetforslaget er baseret på det tilbudte statsgaranterede udskrivningsgrundlag og generelle tilskud, da dette vurderes økonomisk bedre end indtægter baseret på selvbudgettering. Budgetforslaget indeholder uændret skatteudskrivningsprocent og grundskyldspromille, og det betyder, at budgetforslaget indeholder følgende udskrivningsprocenter. Udskrivningsprocent indkomstskat 25% og produktionsjord 7,2 ikke procent men promille og øvrige grunde 31 promille. Sidste frist for høringssvar fra HMD med flere det er den 12. september. De er således tilgået os og har også ligget her til behandlingen i dag. Økonomi forud for anden behandling, der fremlægger administration udgiftsneutralt forslag til ekstraordinære udgifter vedrørende flygtninge fra Ukraine. Og udgifterne de forudsættes finansieret via tilskud fra staten. Og lige ganske kort, så med baggrund i en stram økonomiaftale mellem regeringen og KL og voldsomme udsving i verdensøkonomien lige nu, så har det været en svær opgave at få enderne i de kommunale budget til at hænge sammen. Og jeg kan sige, at det er en dårlig trøst, men det er ikke kun os, der har bokset med de ting her, uanset hvem jeg møder af mine kollegaer, så har man alle steder en udfordring med at få enderne til at nå sammen. Men på trods af det, så lykkedes det så byrådet her på budgetkonferencen sidste august måned at nå til enighed om budgettet for 2023 og overslagsår 24-26. Og det er endda med plads til et øget andelsbudget samt fokus på udvikling og bæredygtighed. Jeg vil her i dag spare mine ord og gemme dem til anden behandling i oktober morgen, men vil dog gerne her lige benytte lejligt til at kvittere byrådet for en god proces og for viljen til at finde sammen om at få det her budget, få indgået budgetforlig om budgettet for de kommende år. Jeg er glad for, at det er en tid, som den vi nu er i, at det lykkes os at være enige om et budget, der har plads til udvikling, men hvor vi også lever op til aftalen mellem KL og regeringen. Der er ingen tvivl om, specielt i det, vi går i møde nu her, altså når budgettet det er stramt, at så er det rigtig vigtigt, at der er et samlet byråd, der også står bag ved det budget, der nu bliver vedtaget. Det er det for vores borgere, det er det for vores medarbejdere, for hele vores organisation og bestemt også for byrådet. Så det er jeg rigtig glad for. Vi er selvfølgelig også bevidste om alle sammen, at der er borgere, der kommer til at mærke de besparelser, der er indgået, og at der vil også være medarbejdere, der kommer til at mærke det her, fordi medarbejderstaben den skal mindskes med de tiltag, der er foretaget her. Så det er vigtigt også, at vi som byråd selvfølgelig tager ansvaret for de beslutninger, vi nu har taget her, og lægger ryg til de besparelser, der er foretaget. Men med det budget her, der har vi også forsøgt at skabe rammerne til, at vi kan skabe et godt økonomisk fundament for fremtiden, og det tænker jeg er rigtig, rigtig vigtigt i den tid, vi er i lige nu. Med det, så vil jeg gerne indstille, at budgetforslaget det oversendes til byrådets første behandling, og at eventuelle ændringsforslag fra de politiske partier til anden behandling skal være borgmesteren i hende senest mandag den 19. september 2022 kl. 10. Det har været behandlet i økonomiudvalget den 6. i 9. og budgetforslaget her det oversendes til byrådets første behandling. Økonomiudvalget anbefaler, at eventuelle ændringsforslag fra de politiske partier til anden behandling skal være borgmesteren i hende senest mandag den 19. september 22 kl. 10. Yes. Det ser ud, som om vi er enige om, at vi sender det her videre til anden behandling, så får vi nok en lidt længere snak om det til den tid. Så tak for det. Det har vi hermed gjort.
Og så springer vi videre til det budget, som vi arbejder med i indeværende år. Det handler nemlig om budgetopfølgningen per 31. juli 2022. Og der er foretaget en opfølgning per 31. juli for de centrale og decentrale områder. Budgetopfølgningen den er foretaget i forhold til, til det korrigerede budget. For de centrale områder der forventes et mindre forbrug i forhold til det korrigerede budget, eksklusiv overførsler for i alt 20,3 millioner. Og mindre forbruget inklusiv decentrale områder er 14,8 millioner. Altså, det betyder, altså der er altså mere forbrug på det decentrale område på cirka 6 millioner. Likviditeten eksklusiv deponerede midler er per 31. juli 2022 opgjort til 333,7 millioner kroner. Netto påvirkning af finansielle poster viser sammen med udgift på 6,2 millioner kroner. Anlægsudgifterne forventes at udgøre 109,9 millioner kroner på det skattefinansierede område, svarende til et mindre forbrug på 8,1 millioner i forhold til det oprindelige budget. Og vedrørende jordforsyning forventes der, at der er en mere udgift på 5,8 millioner. Befolkningstallet per 1. august 2022 er 56.494. Og Ringkøbing-Skjern Kommune har per 1. august 2022 fået visiteret 495 flygtninge i forbindelse med krigen i Ukraine, og her er der 473, der aktuelt har som er bopælsregistreret her i vores kommune. Så bare lige kort fra de forskellige udvalgsområder, så kan vi sige, på social- og sundhedsudvalgsområdet, der forventes et samlet mere forbrug på 6,5 millioner kroner. Her er den samlede centrale afvigelse opgjort til mere forbrug på 1,2 millioner kroner. Så her er også et mere forbrug på det decentrale område. Hos børne- og familieudvalget forventes et samlet mere forbrug på 3,3 millioner kroner, hvoraf de centrale afvigelser for fagområdet har et samlet mere forbrug på 3,1 millioner kroner. Det forventede mere forbrug vedrører et mindre forbrug på 1,8 millioner kroner hos dagtilbud og undervisning, samt et mere forbrug på 4,9 millioner kroner hos børn og familie. På teknik- og miljøudvalgsområdet forventes et mindre forbrug på 0,5 millioner. Og hos beskæftigelsesudvalget der forventes et mindre forbrug på 26,1 millioner kroner. Og årsagen til det forventede mindre forbrug kan primært henføres på et forventet mindre forbrug på 36,2 millioner kroner for forsikrede ledige. Så er der så andre områder, hvor der har været nogle stigende udgifter, men altså det forventes et mindre forbrug totalt set på 26 millioner, godt og vel. På kultur- og fritidsudvalgsområdet forventes et mere forbrug på det centrale område på 0,7 millioner kroner. Og på erhvervsklima- og arbejdskraftudvalgets område forventes et mere forbrug på 1,3 millioner kroner. Og slutteligt på økonomiudvalgsområdet der forventes, at budgettet er i balance. Ja, jamen så var vist egentlig igennem det. Jeg skal spørge, om der er kommentar til det. Det lader jeg ikke til tilfældet, og med det springer vi videre til punkt 5, som omhandler Tarm Varmeværk, ansøgning om kommunegaranti på op til 31 millioner kroner. Tarm Varmeværk har den 23. august 2022 fremsendt ansøgning om kommunegaranti for byggekredit på 31 millioner, gældende frem til 31. december 2023, og efterfølgende 20-årig lånefinansiering er etablering af 5 megawatt elvarmepumpeanlæg og en 15 megawatt elkedel. Da den påtænkte låneoptagelse sker på baggrund af anlægsudgifter vedrørende varmeforsyning i et varmeværk, vil en eventuel kommunegaranti for lånet ikke påvirke den kommunale låneramme. En eventuel garantistillelse vil ikke påvirke den kommunale låneramme. Altså her. Indstillingen det er, at der meddeles kommunegaranti for lånet kommunekredit på op til 31 millioner kroner. At garantien gives under forudsætning af, at lånebeløbet udelukkende anvendes til finansiering af anlægsudgifter i det beskrevne projekt. Og at der som vanligt ved afgivelse af garanti opkræves en engangsprovision på 1% af garantibeløbet, og at der herudover opkræves en årlig provision på 0,4% af restgælden per 31. december til betalingen næste års 31. marts. Økonomiudvalget har behandlet den her den 6.9. og anbefaler indstillingen godkendt. Og det gør byrådet også. Med det så springer vi frem til punkt 6, som handler om godkendelse af betalingsvedtægt for Ringkøbing-Skjern Spildevand AS og Ringkøbing-Skjern Rensanlæg AS. Og her vil Ole Knudsen gerne redegøre for det. Ja. Jamen, bestyrelsen i Ringkøbing-Skjern Rensanlæg og Ringkøbing-Skjern Spildevand, de har den 16. juni 2022 vedtaget en opdateret betalingsvedtægt, som er sat den tidlige betalingsvedtægt fra 2010. Og den nye, den er så sendt her til byrådets godkendelse. Den primære ændring i den her betalingsvedtægt, det lægges op til, at de årlige bidrag til spildevandsforsyningen vedrørende afvandsbidraget for det kommunale veje stiger fra 6 til 7%. Og det er på grund af, at der er en
en slagelsedom hedder den, som beskriver, hvad det er for nogle ting, man kan medregne i det her, de her ting, som kan indgå de her 6 eller 7%. Og derfor så har forsyningen bedt om, og det er så nogle mindre ting, eller færre ting, man kan tage med i, og derfor så har de så bedt om at få ændret den her procentsats fra 6 til 7. Og ved at selve de ting, der kan regnes med i, bliver mindre, så bliver det samlede beløb for indkomstskæren kommunens vedkommende ikke større, men cirka i samme niveau. Indstillingen er, at administrationen indstiller til teknik- og miljøudvalget og økonomiudvalget anbefaler for byrådet af betalingsvedtægt for indkomstskærens spildevand og indkomstskæren rensanlæg AS gældende for 1. januar 2022 godkendes. Og det har vi behandlet i teknik- og miljø den 23. august og godkendt, og økonomiudvalget de har behandlet det den 6. september og også godkendt den indstilling. Punkt 7. Budgetopfølgning per 31. juli 2022. Anlægsprojekter på teknik- og miljøudvalgets område. Værsgo til Ole Knudsen. Ja, den her sagsopfølgning den går ud på, at teknik- og miljø den har per 31. juli 2022 et samlet anlægsbudget på i alt 138 millioner, inklusive overførsel fra 21 på 52 millioner. Vi har jo typisk i teknik- og miljø en del overførsler fra år til år, fordi at vi har en masse projekter, der sådan ruller hen over årsskiftet, og nogle trækker ud, og nogle bliver forsinket på grund af det ene og det andet, og nogle bliver rykket frem på grund af nogle prioriteringer. Så derfor er altid et stort rull i de her anlægsoverførsler her. Men anlægsbudgettet er fordelt på 116 millioner for det skattefinansierede område, og 22 millioner for det brugerfinansierede område. Og der er på 31. juli 2022 et samlet forbrug på i alt 25,5 millioner på det skattefinansierede område. Jeg tror ikke, fordi jeg vil læse hele op i selv, se hvad det er, pengene bliver brugt til sådan mere eller mindre. Men det, der sådan lige er at fremhæve, det er på det brugerfinansierede område, affaldsområdet, hvor der er afsat 22 millioner i 2022, som 2 millioner i 2023 til investering i nye affaldsbeholder til den nye henteordning. Og udbudsresultatet for køb og udbring af affaldsbeholderen og 21 liter, eller 21 liters miljøkasser i 2022 lyder på knap 25,2 millioner. Så der mangles derfor 3,2 millioner i 2022, og derfor søges der så om en tillægsbevilling på de 3,2 millioner, som i første omgang finansieres af kassen, men indgår i den samlede mellemværende for det brugerfinansierede område. Merudgiften er i princippet udgiftsneutral for kassebeholdningen, da den udgiften i sidste ende vil finansieres af de godkendte takster for området. Og der er ikke givet tilbud på miljøskaber og 10 liter miljøkasser for 2023. De estimerer sig, at udgiften her til vil løbe op i 2 millioner, svaret til det afsatte beløb i 23. Men ja, I kan se, at vi har gang i rigtig, rigtig mange projekter rundt om i hele kommunen. Så, men administrationen indstiller, at teknik- og miljøudvalg oversender sagen til økonomiudvalget og til byrådet med indstilling om, at der gives en tillægsbevilling til en anlægsbevilling på 3,2 millioner til den nye henteordning finansieret af kassen. Og to af budgetopfølgningen per 31. juli 2022 tages til efterretning. Og det har vi behandlet i teknik og miljø den 23. august og godkendt. Og økonomiudvalget har behandlet det den 6. september og også godkendt den her indstilling. Tak. Og om Christian Andersen reelt har bedt om ordet. Det har han. Værsgo, Christian. Tak for det. Jamen Ole, tak for orienteringen her. Det, som jeg bare lige vil spørge til, det er det der med det brugerfinansierede område. Der skal vi så bevilge lidt flere penge, som jo hviler i sig selv. Og sådan. Men det er egentlig mere til indholdet, fordi jamen, det ved jeg ikke, nogen af os har måske været lidt rundt i sommer her. Hvis man tager nabolandene, så kan man jo komme til for eksempel Norge og Sverige, hvor der står en 5-6 spande, og nu var jeg i Hillerød her i weekenden, der ved hver husstand står der 5 spande ude foran. Det ser forfærdeligt ud. Men hvor jeg bare sagde til dem, jeg besøgte der, altså der er vi mere intelligente i Ringkøbing Skjern Kommune, og det skal jeg bare lige være sikker på, har jeg hjemmel til det? Eller hvordan ser fremtiden ud på det her område? Tak. Og lidt tættere i et senere punkt i dag, hvor vi skal godkende et regulativ for husholdningsaffald. Men nej, vi får ikke 10 spande uden for vores dør. Vi har heldigvis indtil videre nøjes. Vi skal stadigvæk sortere i 10 fraktioner, det har regeringen bestemt. Men vi har indtil videre fundet løsninger sammen med FLD og vores 5 samarbejdskommuner der, om at kan lave løsninger, hvor vi kan nøjes med at have 2 spande uden for hver hus. Men jeg tror lige, jeg allerede gør for i hvordan vi gør det. Men vi får ikke de spande ud for hver hus. Nej.
Ja, tak for det, Ole. Der er ikke, jeg tror ikke, der er yderligere indtegnet, så vi går videre til punkt 8, som handler om prioritering af ejendomscenters anlægsmidler. Økonomiudvalget anmodes om at indstille til byrådet om omprioritering af nogle ejendomscenters anlægsprojekter, som ikke kan udføres i 2022, men først, som det først var forventet. Og det drejer sig om projekter, der skal udføres for ejendomscenters anlægspulje fra toiletpuljen og klimapuljen, samt en tagudskiftning. I forhold til den første del, så har ejendomscenteret i forbindelse med frigivelsen af anlægsbudgettet for 2022 prioriteret puljen på 609.000 kr. Til det projekt på Badevej 47 i Søndervig, altså på Klitten, hvor der toiletterne skal renoveres. Projektet skal udføres i samarbejde med den iskiosk, der ligger ved siden af. Projektet det afventer godkendelse fra Kystdirektoratet. Det er jo en stor sag, det tager tid at behandle sådan en. Så det kan ikke forventes for måske tilbage i indeværende år. Ejendomscenteret ønsker at omprioritere de 609.000 kr. Til et projekt på Borghavn. Og her handler projektet om renovering af toiletterne på Brygge 9 samt tilhørende badefaciliteter, for at imødekomme det stigende behov, som følger flere turister, blandt andet fra autocampere. Projektet forventes at kunne udføres hen over efteråret og vinteren, så det står klart til næste turistsæson. Puljen for 2023 forventes så at blive prioriteret til projektet på Badevej. Så er der klimapuljen. I forbindelse med frigivelsen af anlægsbudgettet for 2022 blev der prioriteret 750.000 kr. Til udskiftning af ventilation og varmtvandsbeholder på Tarm Skole, afdeling Lønborgvej. Projektet er ikke igangsat, da det siden frigivelsen er besluttet, at skolen vil indgå i skoleoverkæden i Skjern og Tarm, og projektet er derfor en del af dette projekt. Ejendomscenteret ønsker nu at omprioritere de 750.000 kr. Til andre projekter, blandt andet 200.000 kr. Til projektet på Ungdomsgården, hvor der skal udskiftes ventilation og varmtvandsbeholder. Der var afsat 300.000 kr., men den forventede udgift den bliver 500.000 kr. Og mere udgiften den skyldes en udvidet løsning i forhold til det oprindelige projekt. Så det nu omhandler udskiftning af ventilation i hele bygningen. De resterende 550.000 kr. Ønsker ejendomscenteret at føre tilbage til puljen til senere prioritering. Så sidst men ikke mindst, så der tager udskiftningen. Ejendomscenteret fik den 14. juni 2022 omprioriteret 1,5 millioner kroner fra en tagudskiftning på Rindum Børnehus og Vasegården til Ungdomsgården, hvor behovet for udskiftningen var større. Tagudskiftningen på Rindum Børnehus og Vasegården blev planlagt til 2023. Tagprojektet på Ungdomsgården er nu afsluttet, hvortil udbudsvindende entreprenør har henvendt sig og forespurgt, om tagudskiftningen på Rindum Børnehus kan udføres i indeværende år. Dette grundet interne muligheder i forhold til bemanden på projektet. Projektet er budgetteret til 700.000 kr. Og kan finansieres af det afsatte rådighedsbeløb på 850.000 kr. Fra tagrenovering på Hvidebæk Skole, som først forventes at komme i gang i 2023. Hvis ikke alle kan følge med i her, hvordan det er, at vi flytter rundt på tingene, så kan jeg sådan set godt forstå det. Men projektet på Basegården er budgetteret til 1,2 millioner kroner og forventes at kunne udføres i 2023 og vil blive finansieret af ejendomscenters anlægspulje til klimaskærm. Indstillingen det er, at der gives en anlægsbevilling til renovering af det offentlige toilet i Borghavn på 609.000 kroner, finansieret af det afsatte rådighedsbeløb for renovering af det offentlige toilet på Badevej i Søndervig. Og der gives en tillægsbevilling til projektet med udskiftning af ventilation og varmtvandsbeholder på Ungdomsgården på 200.000 kr. Finansieret af det afsatte rådighedsbeløb for ventilations- og varmtvandsbeholder projekt på Tarm Skole. Og de resterende 550.000 for ventilations- og varmtvandsbeholder projektet på Tarm Skole først tilbage til klimapuljen. Og så slutter det, at det gives en anden bevilling til tagudskiften for Rindum Børnehus på 700.000 kr. Finansieret af det afsatte rådighedsbeløb for tagprojekt på Hvidebæk Skole. Yes. Jeg ser ikke, der er kommentarer til det, så det har vi her med godkendt. Og springer videre til punkt 9, som handler om endelig vedtagelse af plangrundlag på et område til centerformål ved Christian Hansens Vej i Hvidebæk. Værsgo, Ole Knudsen. Tak for det. Yes. Forslaget til tillæg 18 og lokalplan 476 blev vedtaget i byrådet den 10. maj 2022 og har været fremlagt i offentlig høring fra den 23. maj og til den 18. juli 2022. Og formålet med her planlægning, det er jo som sagt at få det her tidligere erhvervsområde med en nedlukket maskinfabrik i et område, for lavet til et område til centerformål. Og hermed skal der gives mulighed for en realisering af en del af helhedsplanen Hvidebæks indsatsområde, nemlig den hedder Skovkilen. Centerområdet kan både indeholde boliger i form af åben lav eller tæt lav boligbyggeri, offentlig service, kultur- og fritidsinstitutioner, her for eksempel sports- og idrætsanlæg, kreative værksteder, væresteder for unge med videre.
Resultatet af offentlighedsfasen har vi modtaget en bemærkning fra Ribe Stift, der ikke har indsigelser til planlægning, og det er så også vedlagt sagen her. Og ansøger har siden lokalplanforslagets offentliggørelse fremsat ønsker om at anvende dele af den forurenede jord på ejendommen som opfyldt for eksempel en jordvold. Anvendelse af den forurenede jord reguleres gennem anden lovgivning. Administrationen vurderer, at der på denne baggrund kan foretages en mindre ændring af lokalplanens redegørelse vedrørende jordforurening. Men det her det giver i hvert fald mulighed for at få lavet et rigtigt godt projekt i Hvidebæk, og som også er en del af helhedsplanen, så det bliver rigtig godt. Så indstillingen er, at teknik- og miljøudvalget samt økonomiudvalget anbefaler byrådet at tillægge 18 til kommuneplanen 2021-33 og lokalplanen 476 for et område til centerformål ved Christian Hansens Vej i Hvidebæk, vedtages endelig med en mindre ændring af lokalplanens redegørelse vedrørende jordforurening. Og det har vi behandlet i teknik og miljø den 23. august og godkendt, og økonomiudvalget de har behandlet det den 6. september og også godkendt. Tak for det. Der gik der. Ingen vi tager der kød. Nej. Jamen, tak for det, Ole, og der er ingen, der ønsker over at tage til udtryk for, at vi kan godkende dagsordenen. Ja, Risa, du står konstant, og du kan bare tage ordet nogle gange på blød. Men så går vi videre til punkt 10, som hedder evaluering af planlægning med solcelleanlæg. Og endnu en gang, værsgo til dig, Ole Knudsen. Tak for det. Jamen, formålet af dagsordenen er, at vi skulle evaluere den her solcelleplanlægning her. Og de politiske retningslinjer, som tager stilling til, om planlægningen skal, om vi skal planlægge for flere solceller. Men som I kan se i sagsomstillingen, så har vi den her planstrategi, som vi egentlig synes, der er vigtigt at få med ind over, og få hele byrådet med i den her snak om hvorvidt der skal flere solceller. Vi har også et andet punkt på dagsordenen i dag, der jeg synes også, der spiller lidt ind i. Så derfor så vil jeg egentlig bare nøjes med sådan at fortælle lidt om, hvad mine oplevelser har været med de her politiske retningslinjer, og hvordan vi har gjort det. Det med, at vi havde de her politiske retningslinjer, synes jeg har fungeret rigtig godt. Det er i hvert fald noget, som både projektmager og lodsejere og naboer til projekter har læst grundigt. Det har selvfølgelig givet anledning til tolkning, det må jeg også medgive. Men samlet set, så synes jeg faktisk, at vi har fået planlagt for de første 1000 hektar, som var et af de politiske retningslinjer, som var ret vigtige for mig i hvert fald, det var, at vi sådan havde en eller anden linje at kunne komme til at sige, nu stopper vi lige op og ser, hvor meget skal der planlægges mere. Egentlig fordi jeg sagde 1000 hektar, det var egentlig også fordi, jeg troede egentlig ikke, der ville komme flere end 1000 hektar. Men det gjorde det så. Men det er sådan en anden. Men indtil videre, så er det gennemført planlægning for 273 hektar, og der er to projekter på vej til endelig vedtagelse på 452 hektar, og derudover så er planlægningen for tre projekter fra 315 hektar. Så vi er faktisk næsten i mål med de 1000 hektar. Men hvis man kigger på de ting, som er kommet ind i de forskellige offentlighedsfaser, når vi har behandlet de her sager her, så er det sådan listet op her i sagsfremstillingen, de ting, som har været temaer, og det har været ønsker om samme plan for solcelleplanlægning, påvirkning af lokalsamfund, kompensation til lokalsamfund, bredere afskærmet beplantning samt plantesammensætning, dyrs bevægelighed og faunapassager, gener ved trafik, lavbundsarealer, CO2-regnskab, brug af landbrugsjord, påvirkning af landskab og natur, manglende borgerinddragelse, behov for solcelleudbygning og modstand mod tyske investorer. Og det har vi selvfølgelig taget med i den her sagsomstilling, fordi det er jo det, der er det væsentlige i den her evaluering. Det er jo, hvad er det, vi har hørt, når vi har kørt de her planlægninger igennem. Men som sagt, i forhold til, om vi skal have flere hektar, så tager vi en snak om det den 22. september til det her temamøde her, hvor der jo også har været et arbejde forud for det med en ambassadørgruppe, hvor vi har haft flere møder også om det her. Og det, der har været fokus på der, det er jo med mere borgerinddragelse, med fokus på borgerinddragelse, lokal opbakning, lokal ejerskab, energianlæg samt økonomiske gevinst til både borgere og Ringkøbing Skjern Kommune.
Og det er i hvert fald nok det, som når jeg sidder og ved at overveje, hvordan de her politiske retningslinjer de skal være i næste etape, det er med det her med mulighed for ejerskab, for det hører jeg, det er et stort ønske, og det synes jeg også, det kan være, det er legitimt, og det er også fint, hvis vi kunne få det, få muligheden for det. Der er også andre muligheder inden for det, men det er også noget blandt det, vi får et par oplæg på til temamødet der, og det er også derfor, jeg synes, det er vigtigt, at hele byrådet møder op der, for det bliver faktisk et ret, ret spændende ting med se fra min stol i hvert fald. Det er i hvert fald en vigtig mit arbejde fremover, hvordan byrådet de sådan forholder sig til de her ting her, og hvad det er, at vi skal arbejde videre med. Det starter jo i teknik og miljø, og så skal vi arbejde videre derfor. Men indstillingen er, at teknik- og miljøudvalget og økonomiudvalget anbefaler byrådet drøfter og evaluerer solcellerplanlægning i Ringkøbing Skjern Kommune, drøfter og evaluerer de politiske signaler, og herunder godkender beslutningen vedrørende igangsætning af planlægning for flere solceller, herunder mange hektar, afventer politisk stillingtagen efter planstrategi temamødet den 22. september. Og det har vi behandlet i teknik og miljø den 23. august, og økonomiudvalget de har behandlet det den 6. 9. og godkendt det. Tak. Tak for det, Ole Knudsen. Og værsgo til Niels Rasmussen. Tak for det. Det var bestemt ikke for at rejse mig og kritisere formandens gennemgang af det her. Det synes jeg var meget grundigt. Og for alle de vinkler med, også med de høringssvar, der er kommet ind. Men i SF er vi helt enige om, at vi skal afvente det temamøde den 22. inden vi kigger fremad. Men nogle af de ting, som vi gerne vil hæfte os ved, det er også det, der er blevet tilkendegivet i høringssvaren. Det er det der med mere borgerinddragelse og mere lokal ejerskab til det. Og så med fokus på lavbundsjord. Det kunne vi godt måske have studeret lidt nærmere, det der med placering af det, så vi får den win-win ved at placere noget mere på lavbundsjord. Altså man kan jo tage projektet ude ved Gestænge for eksempel, hvis vi havde sagt ja til de 200 hektar, som de var med på derude, og så havde placeret dem lidt længere mod vest, så havde vi faktisk kunne vinde ganske meget CO2 på den bekostning. Så havde vi til gode set lokalbefolkningen og fået dem inddraget og de havde haft forståelse for, at de skulle have de 200 hektar derude. Det synes jeg, vi skal lære meget af fremadrettet. For skatter nye områder op, så er det, som formanden har været inde på, meget af de der høringssvar, vi skal lytte til. Og dertil har jeg også lige lyst til at tilknytte. Jeg synes også, vi skal kigge på geografien. Fordi da vi havde det på teknik- og miljøudvalgsmødet og så, hvor solcelleanlæggende ansøgninger var og var placeret, altså ikke noget ondt om Sovjetunionen og Rusland, men i den østlige del af Ringkøbing-Skjern Kommune, der var der edderbank med ikke mange anlæg, og der var heller ikke ansøgninger om ret meget. Jeg synes, vi skal prøve at se, om vi ikke kan motivere dem til også at tage noget. Tak.